Og så til noget ganske andet, nemlig en iværksættervirksomhed, som nu vil udfordre landets traditionelle banker med en helt ny applikation. En bank-app, kan man sige. LunarWay, som virksomheden hedder, er på vej med en applikation, der skal tilbyde bankydelser udelukkende gennem smartphone eller tablet. Det vil blandt andet sige, at et møde med en bankrådgiver vil foregå gennem telefonen. Endnu har LunarWay ikke nogen banklicens, men det er planen, at appen skal være klar til at blive rullet ud ved årsskiftet. Og Jens Sværmund Andresen, du står hos iværksætterne bag. Hvor langt er de med den her app? Ja, det, der virkelig mangler nu, det er både en godkendelse fra Finanstilsynet, men det er også, at appen bliver designet helt færdig. Men vi kan godt vise alligevel noget af, hvad det er, I laver. Prøv at vise os, hvad er det, man kan her? Vi laver den her finansielle teknologi-app, hvor du kan få en masse banking-produkter nedefra. Det kan være at se, hvad du har brugt på måneden. Det kan være at se, hvad du har indstående på din konto. Du kan gå videre og se, lave en betaling. Du kan bestille et kreditkort, oprette en ny konto herinde, hvis du vil det. Alt sammen. Kan jeg også gå ind og låne penge? Du kan også låne penge. Det kan du gøre instant hernede. Og prøv det. Så ligesom vælge at sige, hvor stort lånebeløb skal du have, og over hvor lang tid vil du betale tilbage. Og så skal pengene instant ind på din konto. Så I er altså sådan en bank, der også låner penge ud? Ja, vi tilbyder bankingprodukter, kan du sige, men som finansiel teknologisk virksomhed. Udover det, så vil du kunne køre, du vil kalde kundeservice hernedfra, så hvis du vil have fat i en her fra kontoret, så kan du lave det et videokald hertil. Så alt sammen kører ned i applikationen, alle funktioner. Og ambitionerne her, de er store, men lad os lige prøve at se herovre på væggen. Her hænger Varnes fra Matador, og her hænger faktisk de fire største bankers direktører, de hænger på den her væg. Og så herover, jamen der kunne jo passende være plads til en af stifterne, at han kan komme op som en af de helt store bankfolk her hjemme i Danmark. Ambitionerne er store, men hvad er det egentlig, I kan, som ikke alle de andre kan? Altså man siger, først og fremmest, så kan I levere en service til den her målgruppe, som vi sætter i verden for millennials, de her 18-30-årige, som bankerne typisk har lidt svært med. Det vil sige, at vi kører alt ned igennem applikationen. Husk, mange inden for den her målgruppe, de har jo arvet deres pengestyrelse fra deres forældre, og vant til den der lidt løftede pegefinger fra bankrådgiveren. Og det vil jeg lave om på med en service, som er mere personlig mod målgruppen. Nu tilhører jeg selv det, man kan kalde for forældregenerationen. Jeg kender godt til, at man i gamle dage gik i banken en gang eller to om ugen, men nu går jeg jo kun i banken en gang om året måske. Så hvad er det egentlig, I kan, som ikke de nuværende banker kan? Du kan sige, du går måske kun i banken en gang om året, men du har stadigvæk behovet for at gå ned i filialen og stå i kø. Der kommer tit breve fra banken. Nej, det har jeg ikke. Nej, det har du ikke. Nej, det har du nogle gange, hvis du skal låne nogle penge, eller der skal være, og så har du behov for at gå i banken. Det vi vil gøre, det er at levere alt ned i applikationen, så vi undgår filialerne overhovedet, så du kører hele din forretning i applikationen. Og så er det klart, at vi vil bygge nogle funktioner, nogle tekniske funktioner, som de andre banker ikke leverer i dag, som rådgivning ned igennem applikationen til en personlig rådgiver med videochat-funktion osv. Men hvorfor skulle man skifte til jer, hvis man i forvejen er godt tilfreds med den bank, man har, og man faktisk har en masse forskellige med pay og så videre fra dem? Jeg tror, for målgruppen, der handler det om, at produktet det er skræddersyet til den her målgruppe. Og mange af de funktioner, som vi vil tilbyde, det findes ikke i de eksisterende bankapps. Du kan godt være tilfreds med at lave en betaling, at lave en overførsel og måske have et godt tillidsforhold til det pengeinstitut i dag. Men der kommer sådan et stort opbrud af funktioner fremadrettet, som vi gerne vil være de første til at tilbyde inden for den her fintech-sektor. Tak skal du have.